Alle jeg kendte er blevet voksne, og så ser det bare sådan ud. Gamle år, gamle år. Gamle venner har fået voksenjob, køber af møbler, snakker rindestop, lægger billeder op fra sommerhuse med børn i matchende top. Jeg ser det hele, mens jeg sidder alene om natten med YouTube-kørende og skriver tekster, jeg aldrig viser nogen. Det mærkelige er, at jeg jo lever samme liv nu, hviler, elbil og madpakker. Men jeg føler stadig, at nogen snart opdager, jeg er en pæk, som ikke vil stå. Jeg joker mig igennem det meste, det virker overraskende godt. Folk tror, jeg er rolig, fordi jeg ikke græder snart, da det er det. Da det er det. Alle jeg kender er blevet voksne, og så tænker I det bedre end mig. Jeg sidder til møder på børneskole, drikker lunkevand og snakker voksensnak, mens jeg mest af alt har lyst at råbe pæk og skride som en anden lab. Jeg mistede engang et job, fordi jeg sov hele dagen væk. Vågne 4 timer efter jeg havde fået fri og stirrer på telefonen sæk. Folk siger, jeg virker